hvem er du? Det ved du godt. Jeg er så heldig. Nå, jeg ved det. Ej, de er så nice! Velkommen, Gustav. Gustav flytter ned til os. Er så hans familie nu? Det har vi da hele tiden været. Han hater mig. Ja, selvfølgelig hader han dig. Du er hans far. Du må bare finde dig i. Når det er Amanda, med min stive mor. Hvilken er din älsklingsfärg? Jag har inte riktigt så mycket kompisar. Det är heller inte. Vem var den första du hade sex med? Spör du alla om det? Vad är du mest rädd för? Att det helt försvinner. Hvad fanden er der, du har gang i? Der er ikke nogen af os, der skal sige noget til Peter. Spørg mig. Vi er en familie, Gustav. Og i en familie så måste man kunne lita på hverandre. Og kan vi ikke det, så kan vi ikke ha dig boende her. Du tror, jeg er et monster. Som hører. Du skal lade mig være. Papa! Du skal ikke. Papa! Nogle gange er det, der sker, og det, der ikke må ske.